Hej, og velkommen til Ancam, din nære tv-station. Der er mange, der har spurgt mig, hey Anden, hvordan holder du egentlig pinse? Nu kan I se, jeg sidder lige og fægter med at få tændt pinselyset, fordi at jeg er slet ikke sådan en hedning, som mange tror. Jeg fejrer pinsen efter de stolte gamle traditioner, selvom jeg kan have det svært ved at tænde mit pinselys. Men så er der egentlig pinselyset. Jeg har fået min traditionelle brødstang. Bagefter skal jeg kaste pinseæg. Der er blevet opgrønt tre fed hvidløg, som det så hører til. Klokkespillet er på plads, så vi kan ringe pinseskyen ind, som man altid gør. Selvfølgelig den traditionelle offertape, der skal sættes på solbrillen. Umiddelbart ser alt ud til at være på plads. Jeg har svunget pinsens USB-nøgle over haven, og på den måde har jeg ligesom fået ordnet det mest almindelige, og nu mangler jeg jo sådan set bare pinsesangen. Pinse, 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 hvad er det nu du er? Pinse, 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 du er en dejlig steg. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og ridser det op for dig. Du sidder sikkert og fejrer pinsen på nøjagtig samme måde. Og tænker, hvor bliver hans traditionelle mjøddrikning af? Nej, jeg har ikke glemt den. 26.60, Ancam i pinsen. Lef filmer via linsen. Jo, tak.